Tæt på stjernen. Ja. Goddag, og velkommen til Nørgaard Talent. Hvad hedder I så? Jeg hedder Grete. Du hedder Grete. Det er min kone. Jeg hedder Johannes. Johannes. Alright. Er det også jeres kunstnernavn, eller spiller I under et? Der er nogen, der kalder os J-Hey. J-Hey, ja. Det lyder også sådan lidt internationalt. Det er rigtig godt. Ja, det er det. Der. Hvad vil I spille for os herinde i studiet i dag? Der får hun. Forhuden. Eller Hound Dog. Hound Dog, ja. På godt dansk. Ja. Det er jo en god gammel sang. Ja, det er et dejligt Beatles-nummer. Jamen lad os prøve at høre det. Ja. Det må den lige. Ja, tak skal I have, drenge. Ikke drenge. Det er min kone. Nej. Du er ikke nogen kone. Du hedder Jesper. Hvad er det, du står og siger til min kone? Min kone hedder Jesper. Jeg finder mig ikke. Det er lige mig. I skal gå hjem og øve jer, hvis I skal videre i det her næste år. Prøv at høre. Min mor har sagt til mig, at jeg spiller godt. Min kone har fået at vide af sin søster og sin bror, at de spiller godt. Ja. Spiller godt. Ja. Okay. Farvel. I glemte den der. Hvad siger du? Kom guld og råd.